Mads Jolsen, du blev rykket op i sommer fra vores U19-trup og har nu været en del af førsteholdet i den her efterårssæson. Hvordan har det været at være en del af truppen og også få spilletid så hurtigt, som du trods alt fik? Ja, men det er klart, at det har været et utroligt stort spring at rykke op i den her seniortruppe her, på en masse parametre. Jeg kunne godt mærke i starten, at det var noget helt nyt for mig som spiller at komme fra et U19-hold. Et fint U19-hold, hvor jeg synes, at jeg havde et godt træningsmiljø allerede der. Men det var klart, at jeg godt kunne mærke, at da jeg rykkede op, at der selvfølgelig var en større udfordring for en spiller som mig. Da vi har en utrolig god tro i min verden i hvert fald. Jeg synes, jeg faldt godt til i truppen, både på det personlige plan. Jeg har fået en masse gode venner på holdet, og alle har taget utrolig godt imod mig. Og så er det klart, at det som du siger med, at jeg har fået en del kampe. Jeg har fået 5, tror jeg, der. Og det har jeg været utrolig glad for. Det har sat et stort, eller sådan, hvad kan jeg sige, det har jeg bare været tilfreds med, ikke? Ja. Det har givet mig sådan en tilfredshed med, at det bare beviser, at det har gået godt. Jeg har gjort det godt. Og ja, den indsats, man laver til træning, den bliver værdsat. Lige præcis, Det er helt sikkert. Jeg kan mærke, at jeg kan sige, at man udviklede mig utrolig meget af at blive rykket op den her scene. Ja. Du havde nogle kampe fra start, og så er det, du kommer til skade. Kan du beskrive, hvad det er, der sker? Ja, men det er jo klart, at jeg havde de der to kampe helt i starten i efteråret, men der skete bare det, at jeg dummede mig lidt i AGF-kampen. Og nu tænker på Fredericia. Nu tænker jeg lige så meget på din skade her til sidst. Ja, det var Fredericia-kampen. Egentlig kan jeg ikke rigtig huske, hvad der sker andet end, at på et tidspunkt, så ligger jeg bare nede med en stor smerte i min fod. Jeg spørger Nabil, tror jeg, det er. Min knop under støvlen, den er knækket. Men det var den så ikke, og så viste det sig bare, at jeg slet ikke kunne løbe på den. Og så tog jeg på hospitalet dagen efter, og så viste det sig, at den var brækket. Så du spillede videre i 10 minutter kvarter med en brækket fod? Ja, men det er jo klart, at når jeg endelig får min chance, så vil jeg så gerne sådan udnytte den og tage den. Men ja, det viste sig simpelthen, at den var brækket, og det kunne jeg jo ikke spille med. Har du fået nogle udsigter for, hvornår du er klar til at træne med igen i det nye år? Ja, men det er klart, at jeg har jo selvfølgelig været til lægen, og jeg har været derinde 2-3 gange efter, at jeg fik at vide, at den er brækket, så der er godt tjek på det, og jeg ved, at jeg er tilbage. Om cirka, hvis alt forløber som planlagt, så burde jeg være tilbage om 3 uger. Okay. Jamen, du må nyde vinterpausen, Mads. Ja, tak for det.